hvad siger så til den her sang? Det er sjov at løbe, det er sjov at lege, det er sjov, når mor siger ikke pej. Det er sjov at spille kontrabas, det er sjov at knuse en masse glas. Et smadret glas kan skade dig, og bløder det, så skriger mon ej, og så skal vi... Men vi skal finde på noget til sangen. Okay, lad os tænke. Hvad kan 4-årige små børn godt lide? Tegnefilm. Dyr? Er det irriterer? Smadret glas. Den her tager jeg lige. Jeg er straks tilbage. Hey, hvordan går det? Her noget. Hitlisten viser, at de 7 mest populære børnesange handler om mad. Så skriver vi da en børnesang om mad. Og smadret glas er ikke mad, så jeg vil ikke blive for glad, hvis du kom ost på smadret glas for at lave en sandwich ud af smadret glas.